Okay, det første vi gør, det er, at vi tager den her uges fødning af. Skal vi se her. Ja. Lidt som smør. Jeg ved virkelig ikke, hvilken farve den skal være. Jeg tror ikke, jeg kommer til at købe nogen nye skjold. Jeg tror, jeg kommer til at farve de her skjold. Så. En grund. Lad nu være med det der, mand. Jeg bliver ved med at slå mit klamme hoved her. Sådan, så er den næsten løs. Okay, så er den løs, og så tager man en nummer 13 her, og som jeg sagde, jeg får først min nye del i morgen, cylinder, udstødning og sådan noget der, så det bliver en overraskelse, hvad jeg har bestilt. Sådan der. Så er den af. Og så skal vi tage køleskjoldet af på den her side, den anden side, og så skal vi tage cylinderen ud. Sådan, så tager vi nummer 8. Er du sindssygt, jeg har ikke gjort det her i så lang tid. Fanden, er det nummer 10? Ja. Sådan der. Der er stadig okay compression. Ja, ja. Ja, det er der. Vildt nok. Sådan, så tager vi cylinderen af. Jeg tror, jeg skal købe et bedre kamera. Okay, det skal være en nummer 10'er. Ligger lige... Sådan der. Den sidder godt fast. Min største mareridt, det er, at hvis de der pinbolte, de knækker, så kan jeg lige så godt brænde knælder den. Er du sindssyg? Kom nu, mand. Har jeg allerede åbnet den? Eller? Mange har undret over, for jeg kan flytte til Danmark. Mange har skrevet det til mig nede i kommentarfeltet og sådan noget, skulle du ikke flytte til Danmark og sådan noget der. Men efter alt det her med corona og med Henriksen eller Frederiksen, hvad hun nu hun hedder, og det med at alting er lukket og det er blevet sådan en stor kaos i Danmark, så tænkte jeg bare, nej, det er lige meget. Jeg venter til alt det her, det er over, og så kan vi godt snakke om det. Men nu, hvordan det er i Danmark, så desværre, altså jeg kan ikke. For jeg har hørt så mange negative ting om Danmark lige nu med alt det der corona, så nej. Og som I ved her i Sverige, det er slet ikke som i DK. Altså alt har åbent herover, selv diskoteker og sådan noget der. Så jeg håber snart, at det bliver over. Selvfølgelig, altså... Jeg skal flytte til Danmark lige meget hvad, men bare ikke lige nu. Men jeg håber i det mindste, at vi kan lave nogle knallert meetups nu til sommer.
Og det bliver så selvfølgelig i Helsingør. Sådan. Hvad mangler vi, mand? Er det måske den her heroppe? Jeg ved det fandme ikke. Okay, hvor mange har vi? 1, 2, 3, 4. Det burde være alle sammen. Sådan der. Okay, vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud herinde. Hvad synes I? Altså, der er slet ikke nogen tegn på, at den er slidt. I hvert fald ikke den her del lige her. Så det er fandme godt. Virkelig, virkelig godt. Jeg kan slet ikke se nogen ridser eller noget overhovedet. Okay, så tager vi cylinderen ud. Og så mange af jer ved, så er det mit gamle Athena Evo, som jeg har på. Skal vi se. Altså, der er nogen par ridser, men jeg skal lige prøve at mærke med neglen, om de er. Altså, man kan næsten ikke mærke den, for at være ærlig. Og stemplet. Kan I se? Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, men jeg prøver lige at tage lidt lys på. Den har også nogle ridser, men det er ikke noget, altså det er ikke noget, som er så farligt. Så det er okay. Okay, nu skal vi bare tage de der stempelklips ud. Altså den, som er herinde. Så vi skal have nogle pliers til det. Sådan. Sådan. Så er den af. Sådan, så skal vi have stemplet ud, og det kommer til at være ret svært på grund af en eller anden mærkelig krum, som sidder den her krydsbind rigtig hårdt i midten af stemplet, så jeg bliver nødt til at banke. Okay, den kommer ud. Sådan der. Og så tager vi stemplet. Er du sindssyg, mand? Ja. Ser okay ud. Okay, der er nogle ridser her, men okay, man kan godt mærke dem lidt med neglen. Men det er ikke noget wow. Så, ja. Sådan, så skal vi også lige tage variatoren af, for jeg skal jo bytte ruller, og jeg skal have en anden trykfjeder herinde, for lige nu er der racing, men jeg skal have en Maloxi Sport, den gule der. Sådan. Og så skal vi have koblingen. Så holder man for bremsen. Sådan der. Og så den også af. Sådan der. Perfekt. Okay, det her det er så koblingen og remskiverne. Og den her Maloxi Fly, den har jeg haft nu i et halvandet år, tror jeg. Og som I kan se, så er den stadigvæk i perfekt stand. Det kan man godt sige. Men også Flyclutch, de holder virkelig, virkelig, virkelig godt. Okay, I ved jo, at min anden kickstarter, den er jo skåret i halv, på grund af, at der kom for meget varme. Men det er godt, at jeg var et sted, hvor man kan finde nye dele til PGO og sådan noget der. Og så fandt jeg den her, som er brugt. Så
Problemet er, at de her riller herovre, de er blevet helt runde, så jeg skal få den her af og lægge min herinde, og forhåbentlig så fungerer det. Jeg har aldrig gjort det her før, så jeg håber ikke, at det bliver noget problem. Okay, sådan. Sådan der, og så vender vi tilbage, efter vi har fået alle skruer ud. Sådan, så har man fikset den her kickstarter-skjold. Så det er meget dejligt. Det var min første gang, jeg gjorde det, men man så på lidt video på YouTube, og så gjorde man det med det samme, så det er slet ikke svært. Ja, det var så alt for den her gang. Jeg får de nye dele i morgen, så vi fortsætter i morgen, og så kommer der sikkert en video ud over morgen eller noget andet. Så ja, hvis du er ny her på kanalen, husk, subscribe, like den her video, og ses vi næste sindssyge afsnit. Vi ses, mand.